her bølgeenergi, det her bølgeenergianlæg, der skal testes ud for molen ved Hanstholm Havn. Anlægget producerer energi ved hjælp af to arme, der presses op og ned, når bølgerne ruller ind mod Hanstholm. Når anlægget er testet om et års tid, vil en ny og større anlæg blive sat i søen. Producenterne mener, at det vil kunne lave strøm til 500 husstande.